Roskilde 2024 lå to og elskede i klam camp, mens lyden af Tor Farlov bragede i baggrunden. Den elskende mand sagde, "Don't be silly, honey. I already put a condom on my willy, honey." Hun svarede, "Fantastisk, skatter." 2 minutter senere. "Fuck, er det okay, jeg kommer nu?" Men så skete det, at sirenerne lød i Clean Out Louds reneste camp, nemlig Camp Sikker 6. Det skal sgu være løgn, at der ikke er orgasmekvoter på Roskilde. Stop! Lige en halv sheriff. Der er vist lige noget, du har glemt. Ind i teltet blev der rakt den nyeste version af Peaches nye Sunray klitoris og G-punktsvibrator. Og sådan skete det, at Camp Sikker 6 nu også kan sikre dig en orgasme.